Richard den tredje er to personer. Dels er han en historisk skikkelse, og dels er han den her skabning, som digteren Shakespeare har sat på scenen. Og det er ikke helt den samme størrelse. Men den størrelse, som Shakespeare han hiver ud af sit historiske materiale og bruger, er i mindre grad en voldelig psykopat, som sådan spreder kugler af dæmoni ud over en i øvrigt skøn verden. Han er i langt højere grad et menneske, som er i stand til at se meget nøgternt på verden omkring sig. Der er et andet Shakespeare-stykke, som hedder Hamlet. I det stykke siger Hamlet på et tidspunkt til en af de andre, han siger, at du skal behandle de her tilrejsende mennesker godt. Og det andet menneske, han siger, at jeg vil behandle dem efter fortjeneste. Så bliver Hamlet rasende. Han siger, at du skal behandle dem meget bedre. For hvis hver af os bliver behandlet efter fortjeneste, så vil det se sort ud for os alle sammen. Og det er det, Richard gør. Han siger, lad os prøve en gang at tage den lille størrelse væk, der hedder medfølelse. Den her lille bitte brik, som hedder, vi er også alle sammen mennesker. Nej, lad os prøve en gang at se på folk fuldstændig nøgternt og sige, lad dem få, hvad de fortjener. Jeg er kongen. Og som altid hos Shakespeare, så handler det om de store ting, det handler om liv og død. Om at være menneske og hvorfor man er her. Og vi glæder os meget til at vise jer stykket fra den 16. september.